Goddag og velkommen alle sammen. I dag skal vi spise ostetær, eller Cheetos. Vi har 3 Hvorfor var det ostetær? Cheese, ost, toast, tær. Så lad os spise et ostetær. Okay. Skal vi starte med den? Okay. Godt, så lægger vi de andre til side, og så... Igen. Jeg bruger det også med at spise. Ja, du spiser det hele. Der blev der åbnet her. De ser da vildt nok ud. Der er en inhalering af en god ostepop der, var. Pop op. Det smager ost. De ser... Jeg tog en lille det er smagsprøve nogle med ost. specielle tær. Men en anderledes ostepop. Ej. Det var ost. Ja. Det var da mærkeligt, det var ost, når det hedder Helt seriøst. ostetær. Helt seriøst, jeg har følelsen af, at jeg skal stoppe nu. Det var en... Skulle vi have de brune bagefter? Ja. Det var ostetærne. Du spiser ost. Ja, specielt. Hvad er der specielt med den? Det dufter af kød. Det er kødsmag. Ja, vi ved ikke, hvad der står, for det står på kinesisk eller japansk. Ja, hvorfor ser de sådan ud? Det ligner de der kugler. Ja, jeg har... Peanutskugler, tror jeg, de hed. Far, Ja. jeg har fået en kølle. Ja, middelalderkølle. Skal vi skåle? Hey, det var ikke i mit hoved, der skulle skåles i. Skål, tøser. Det virker lidt som om, det bare er krydderierne fra en kop nudel, der er blevet proppet ovenpå. Ja. Den er sjov. Ordet er sjov. Jeg har fået gåsehud. Ja, jeg ved ikke. Helt seriøst, jeg har fået Skal vi gåsehud. prøve den sidste her? Er det en... Jalapeno. Jalapeno og ost. Hvorfor? Lidt af. Jo. Ved du hvad? Der står faktisk, den er dangerously cheesy. Er det også ost i? Det må vi så se. Men når den er... Jeg når der står farlig ostet, skal I dufte? Ost. Jeg må have ost. Jeg skal vælge. Lille en. Okay. 3, 2, Og så får jeg sådan en stor kølle. Du skal spise den hele. Okay. 3, 2, 1. 1. Ja, De er gode. få dem. Den er faktisk okay. Lidt. Jeg tog der er sådan en lille stærk spicy. en, men Jeg tog virkelig lidt, og det brænder. brænder det Jeg kan godt stadig. lide. Så du skal drikke lidt igen. Jeg skal have lidt mere. Jeg vil faktisk sige, at det her det er den bedste. For mig. Ingen. Du kunne ikke lide nogen af dem? Jeg kunne bedst lide... Jeg er ved at kaste op på mad. Ja. Du var lidt cheesy. Ej, Men ellers så vil jeg faktisk sige den her. Ja. jeg vil sige det. Yum. Mad 0 ud af 10. Så tak for denne gang. 0 ud af 10, 0 ud af 10, 0 ud af 10.